Hej, mit navn er Markus Pedersen. Jeg repræsenterer Cobra Gym, og jeg skal fight her til FG Fight Night i titelkamp mod Johan Bæk. Og sidste gang, der havde vi en kanon fight. Han var en af de bedste, jeg har mødt i MMA. Så jeg glæder mig til at fight ham igen. Og jeg glæder mig til at se så mange som muligt. Kom ned og se en fed show til FG Fight Night nummer 18.